Hej alle sammen. I dag der skal jeg lave min make-up kollektion. Jeg kan ikke snakke. Men altså mit kamera jeg bruger er faktisk min fars. Det er et Canon PowerShot digital og det er helt vildt godt. Og normalt kan det godt autofokusere, men så skal man gøre det helt fra starten, når man filmer. Og hvis jeg gjorde det, så ville det blive vildt sløret, og man ville ikke kunne se sådan min opstilling og sådan noget. Så det glemmer vi bare. Den kan desværre ikke fokusere nu så, men sådan er det bare. Okay, herover der har jeg nogle cellebrunere til at stå, og min deodorant fra Nivea, og så har jeg min vatpind, hårelastikker og accessories ting til håret, og vatrundeller, og så har jeg bare sådan min Daily Brush Cleaner fra Elf og nogle body lotions. Herover har jeg mine paletter. Så først har jeg min Naked palette og en H&M palette og min concealer palette fra eBay. I kan bare søge på eBay på en concealer palette. Og så har jeg min trio fra L'Oreal og en sådan single øjenskygge fra Clinique. Men den er mega god, så derfor har jeg den til at stå her. Så har jeg min NYX 10 Color Eyeshadow palette i Versus og min Elf palette i Natural. Og så har jeg den her palette fra Collection 2000, og den hedder Scent. Og så har jeg den her palette fra Revlon, og den hedder Peach. Og jeg har en sådan Quattro palette fra Gosh, som man ikke kan få mere. Men den hedder Angel, hvis I vil vide det. Herover der har jeg nogle eyeliners. Eller det er faktisk sådan akryl ting, jeg har købt i Netto. Eller min mor har faktisk købt den til mig, og jeg har fået den af hende, så det er lidt noget træls noget, jeg siger der. Det er min mor, der har givet mig den, og den er helt smart. Men jeg ved, hun har købt den i Netto, og det er en gave, jeg har fået af hende. Og det var faktisk mig, der rigtig skulle betale for den, men hun gav mig den. Herovre har jeg mine eyeliners, og det her er sådan stift eyeliner, så jeg har nogle fra Gosh her, og en fra Maybelline, og en fra Rimmel, og en fra Yves Rocher, sådan en sort en, og så en mere fra Gosh, og det er sådan stenfarvet. Den hedder faktisk også Stone, og så har jeg en L'Oreal. Så min eyeliner vender med bagsiden opad, fordi så kan man nemlig se den der lille dut her med farven. Så ja, det er ret smart. Og så har jeg mine primers og mine baser. Den her fra H&M, og en fra Essence, og to fra Gosh. Og den her i Ivory, og den her i Love That Nature. Ja. Og så altså generelt bare i den her mit hverdags makeup. Så jeg har min MAC Mineralized Skin Finish Natural, og min farve den er i medium. Og så har jeg en Gosh Cream Blush og en lille læbepomade fra The Body Shop. Og jeg har en concealer fra NYX, og min farve er beige. Så heromme bagved, hvis I kan se den, der har jeg min yndlingsneglelakker til at stå. Der er blandt andet en fra Essence, og en fra Collection 2000, og en fra Max Factor. Og den grå her, som jeg har på min negle nu, som I ikke så godt kan se. Ja. Den fra Gosh. Der står bare sådan 4 neglelakker her. Og så har jeg mine læbestifter og lipglosses her, og nogle eyeliner. Dem her er nogle vandfaste eyeliner fra Gosh. Og jeg har mine læbestifter her, og den sølv en, den er rigtig pink. I kan egentlig lige se den. Og den er fra Clinique. Og den er mega flot. Okay, nu gør det sådan lige en forkert vej, så sådan. Det er farven. Den er helt flot. Og så har jeg en fra Gosh. Okay, den er slet ikke så rød, som den ser ud til. Den er ikke så bright. Så har jeg en læbestift fra Wet n Wild i nummer 27. Og jeg har en læbestift fra Rimmel. Og jeg har en lipgloss fra MAC. Det kan I heller ikke se. Sådan.
Det er fordi, der er for meget lys. Nå. Det er en Luster Glass, og den hedder Vinitane. Og jeg synes virkelig, I skulle kigge på den i butikken, hvis I godt skal lide sådan nogle bright farver. Så kig på den, og for den er mega flot. Og så har jeg en læbestift i lilla fra Gosh. Den hedder Midnight, og jeg har den her, som der hedder Darling fra Gosh. Så det er sådan det, jeg har her. Og herover der har jeg sådan nogle lysestagekrus, min mascara og flydende eyeliner. Så de flydende eyeliner er fra Gosh, og så har jeg en fra L'Oreal. Og jeg har mascaraerne er fra Wet n Wild og Fiberwake og Gosh. Det er sådan en længde mascara. Og så har jeg også en øjenvippelim fra eBay og en anden mascara fra Clinique. Og så har jeg min Volume Sensation fra Collection 2000 og min Maybelline The Colossal Mascara og min Revlon Mascara og en Telescopic Explosion Mascara fra L'Oreal og sådan en bryns optegner ting og en L'Oreal Voluminous. Så har jeg herover mine børster, og jeg vil gerne sådan lave en specifik video på alle mine børster, men jeg kan sige, at de alle sammen er købt på eBay med sådan et sæt med 35 eller sådan noget til 80 eller sådan noget, så det var ret billigt. Og så har jeg selvfølgelig også nogle andre mærker. Og så har jeg noget makeup, som jeg ikke bruger, som jeg jo selvfølgelig ikke lige kan se. Og min kam. Og igen, det er slet ikke den her farve, mit pandebånd. Og så har jeg en neglelakfjerner til at stå der. Den første skuffe har jeg nogle våde servietter og sådan bryns ting. Og noget til bumser og en maske fra The Body Shop og en Olay creme og en Dr. Schiller Skin Tonic. Og jeg skal nok lave en video om, hvad Skin Tonic gør og sådan noget, fordi det der er en, der har spurgt mig om, og også generelt om jeg kunne lave en anmeldelse på det. Så har jeg min Lancome Be Facial Makeup Fjerner, og det er min yndlings makeup fjerner of all time. Og så har jeg også noget Disney-fisterende chili. Så har jeg herom en puder, jeg ikke har brugt endnu, det er Rimmel Stay-Matte. Eller jeg har faktisk brugt den en gang. Ja. Så har jeg den her Natural Wear puder fra Wet n Wild, og det er sådan en, som jeg tager med mig, hvis jeg skal nogle steder. Så har jeg min Famous Baked Bronzer, I kan se kameraet. Og min Collection 2000 Shimmer and Shade, og min Lancome bronzer, og en Elf Golden Bronzer. Og så har jeg min Maybelline Creamy Foundation, og en Gosh Liquid Highlighter, og en Tinted Moisturizer, eller en farvet dagcreme, vil man nok sige på dansk, fra Elf. Og jeg har en foundation fra Clinique. Og så har jeg en concealer fra Garnier. Og en anden concealer fra Maybelline. Også den der concealer og puderen, som stod, og blushen, der stod over i den der akrylting. Så har jeg min MAC øjenskygger her, og jeg gider ikke til at sige alle navnene, men ja, der er sådan tranebærfarvet, en pink, en guld, en... Okay, hvorfor siger jeg farverne? I kan jo godt se, hvilken farve det er. Nå, men der er de. Og så er jeg en øjenskygge fra Hot Makeup, og en eye mousse fra Wet n Wild, og så har jeg nogle pigmenter til at stå derinde. Og så har jeg nogle eyeliner og en øjenskygge fra Max Factor, som jeg ikke sådan rigtig bruger. Og her der har jeg bare alle mine random øjenskygge. Jeg ved godt, der er en palette her i, men det er fordi, at ja, jeg har dem bare her i. Jeg ved ikke hvorfor. Og jeg har nogle Gosh øjenskygger og nogle L'Oreal og Max Factor. Det er Max Factor. Og Beauty UK og Gosh og sådan nogle andre øjenskyggebaser og sådan en eyeliner, som jeg ikke vil have til at stå derovre. Og så har jeg også sådan The Body Shop sådan flydende mousse øjenskygge ting. Så har jeg min læbepomade her i. Jeg har nogle fra Eos og Carmex og H&M og Elf, og de har Eos og Vaseline, og sådan jeg har købt på en færge til Bornholm engang.
og min egen lipscrub og noget mere vaseline, og så har jeg alle mulige soft lips, Blistex, mentolatum, lipsyl og labello og sådan, ja, kinesisk mærke. Men jeg har nogle flere, de ligger bare sådan rundt omkring tasker og alt muligt. Jeg har faktisk også lige en i lommen. Min yndlings. Det er også lige der. Så er nogle lipgloss, som er Nivea, Gosh, Wet n Wild, NYX, som jeg tror er gået i stykker. Prøv lige at se, hvor smattet den er. Den må jeg lige kigge på. Og en Pieces, som er mega god. I skal seriøst prøve deres lipgloss. De er virkelig gode. Så er der nogle Lancome lipgloss og nogle lip liner. Og sådan, ja, klamt eyeliner. Så har jeg nogle læbestifter. Jeg har bare sådan 4, fordi de andre de står derovre. Og jeg har vist også, jeg har en MAC læbestift. Jeg ved bare ikke, hvor den er. Så har jeg alle mine tester. Sådan en creme og alt muligt. Og foundation. Bla bla bla. Undskyld. Og så her har jeg sådan nogle backups. Jeg tænker, som jeg ikke har brugt endnu. For eksempel den her læbepomade. Den er mega god. Jeg ved ikke, om den er god, men den dufter sygt godt. Og den er slet ikke blevet åbnet for. Jo, nu er den. Den dufter så godt. Af vanilje eller sådan noget. Så er en puder. Og nogle falske øjenvipper. Og sådan nogle svampe. Og de kostede 22 kroner i Matas. Tror jeg. Ja. Og sådan nogle Wipe n Care Facial Cleansing Wipes. De er gode at have. Og sådan en Clinique creme. Og en hvid øjenskygge. Og det er mere til at blande de hårde farver ud. Og så er en primer fra Urban Decay. Og en L'Oreal Hot Street ting til varmebeskyttelse. Og her i der har jeg gaver. Så gaveæsker, sæbe, alle mulige slags. Okay, det der var så ikke lige en gave. Det er en ting jeg har brugt. Og så ja, der er Wet n Wild og NYX og Clarins og Elf og Rimmel og Too Faced og Gosh og The Color Workshop og Rimmel og Yves Saint Laurent og NYX og ja, H&M. Og så er der også en halskæde, som jeg skal have givet væk til Miss Lovely Eyes. Og så har jeg nogle negleting og mine neglelakker. Hvis I gerne vil have en neglelak-kollektion, så skal I bare skrive. Det er bare, jeg ved ikke lige, altså de fleste, der sådan har subscribet til min kanal, er jo nok fordi, at de gerne vil se mig fylde mig selv op og sådan nogle ting. Så nu skal jeg over til min computer, som står herovre. Og jeg ved simpelthen ikke lige, hvad der sker for det der. Jeg ved virkelig ikke, hvad der sker. Men ja, jeg skal uploade det nu. Så det bliver godt, og tusind tak, fordi I gad at kigge med. 2000 tak, fordi I gad at kigge med. Så det var rigtig godt, at I gad at se den her video, og jeg elsker jer alle sammen, så farvel!